Nu skal vi se på eksponentielle funktioner. Først så har vi lige nogle sådan centrale aspekter af en eksponentiel udvikling, hvor vi lige nogle ting, vi har været igennem, som vi lige kort vil repetere. Den har jo den her generelle formel her, y er lig b gange a i x, hvis det er opstillet som ligning. Man kan også godt have det som funktion, hvor det hedder f af x er lig b gange a i x. Og så er det betydningen af a og b. A, det er jo fremskrivningsfaktoren, og den har jo så den her egenskab med, at hvis den er, a er jo altid positiv, den er altid større end 0, og hvis den er mellem 0 og 1, så er vores udvikling aftagende, og hvis den er større end 1, så er den voksende. Så er der også nogle andre egenskaber, men dem skal vi ikke bruge lige nu. Derfor så holder jeg mig til det her. Så vil vi prøve at se på, hvordan at to eksponentielle udviklinger de kan være i forhold til hinanden, og vi starter med to voksne. Og der har jeg en her, den hedder f af x, den hedder 2 gange 1,2 i x, det er f, og g den hedder 4 gange 1,1 i x. Og så prøver jeg lige at tegne dem her i min graf her. I kan se, den røde det er f, og den grønne det er g. Vi kan se, at de skærer hinanden. Og så er det givet, at de skærer hinanden. Men det er altid, hvis sådan to eksponentielle udviklinger altid skærer hinanden. Det skal vi lige se på her. Og for at lige blive lidt klogere på det, så ser vi lige igen på regneforskrifterne. Og så kan vi se, hvis vi ser på f. Den har en lavere begyndelsesværdi end g. Den har 2, hvor g er 4. Men til gengæld så har f en større fremskrivningsfaktor på 1,2 end g's på 1,1. Og det betyder, at f starter fra det lavere udgangspunkt her, men vokser hurtigere end g, og derfor på et tidspunkt vil den så at sige overhale g. Og det er det, vi ser ved en skæring. Godt. Begge de her funktioner er de jo voksne. Så prøver vi at tage et andet eksempel, hvor vi ser på to andre voksne funktioner, som hedder h og k. Og jeg scroller lige lidt ned, så jeg lige kan se regneforskrifterne her. Yes. Der har vi h, den har en begyndelsesværdi på 2, og k har en på 3. Det vil sige, h er den røde her, det er den laveste. Og den har så en fremskrivningsfaktor på 1,1, mens k's den er 1,2. Den er større, så den vil simpelthen vokse hurtigere. Og det vil sige, at det forspring, som k starter med at have, fordi den har en større begyndelsesværdi på 3 frem for 2, det forspring det vil bare stige mere og mere, fordi at den fremskrivningsfaktor er 1,2 i modsætning til h, så kun 1,1. Det vil sige, at hvis man har to voksne eksponentielle udviklinger, så er det altså ikke givet, at de vil skære hinanden. Godt. Så vil vi se på, hvad så hvis nu, at den ene vokser, og den anden aftager. Og der kigger vi lige her på fremskrivningsfaktorerne. Jævnfør det, jeg sagde før om de generelle egenskaber, så kan vi se her, at f den har en fremskrivningsfaktor på 1,2, den er større end 1, så den er voksende. G's den er mindre, den er 0,9, så den er aftagende. Så tegner jeg mine to funktioner her, vi ser her. Jeg kører den lige lidt ned, så vi kan se regneforskerne hernede. Ja. Jeg kan se her, det er det er G, den starter lidt højere fra 4, men så er den aftagende. F starter lidt lavere for 2, den har begyndt lige på 2, men til gengæld er den voksne. Og de vil selvfølgelig skære hinanden her i et eller andet punkt. Så kunne man jo godt forestille sig, at man havde dem på en anden måde, og det er faktisk lige præcis, hvad vi har her. Der har vi h og k, og der kan vi sige, at h har en begyndelsesværdi på 2, og k er højere på 3. K er voksne, k er aftagende, det vil sige, at de vil aldrig møde hinanden. Tværtimod, så vil afstanden imellem dem bare stige og stige. Godt. Det vil altså sige, at så er der sådan en lille refleksionsopgave, man kan tænke lidt over, det er, at hvis nu f har højere begyndelsesværdi end g, eller lavere, hvad er den så, vil de så skære hinanden, eller vil de ikke skære hinanden, afhængig af, hvordan fremskrivningsfaktorerne er i forhold til hinanden. Og det er faktisk et skema her, som kunne være meget udmærket udfyldt. Godt. Nu vil vi så se på, at nu har vi to funktioner, som skærer hinanden. Og så det her, så har vi så den her figur her, det er to eksponentielle udviklinger, der skærer hinanden, og det er så faktisk det samme som figur 1. Nu er den bare den femte i rækken, så derfor er den nummeret 5. Og vi ser, det er et skæringspunkt, og nu vil vi prøve at beregne det. Og man kan sige, vi har jo de her, hvis vi har regneforskrifterne, hvis nu vi stiller dem op som ligninger, hvor vi så erstatter f af x med y, så hedder det så den ene, den der hedder f, hvor y erstatter f af x, det må jo så være og g af x. Sådan, så vil vi rette det. Så her, der i stedet for f af x, der har vi det her, og i g af x har vi her, og så har vi så de her to linjer her.
så gælder det jo, at i skæringspunktet her, det her skæringspunkt her, der kan vi se, at der er deres y-værdi jo ens. Det vil sige, så skriver jeg simpelthen, at helt enkelt, så skriver jeg bare y er lige y. Men y er jo også lige det her, 2 gange 1,2 i x, så det skriver jeg her på den ene side. Og den anden side, der skriver jeg så, at y er jo lige med 4 gange 1,1 i x, det skriver jeg så her. Så har jeg så de her to. Og så skal jeg så isolere x i den her ligning her. Det er mit mål. Så først så dividerer jeg med 2 på begge sider. Jeg kunne også dividere med 4, men nu vælger jeg at dividere med 2. Jeg tror nok, jeg dividerer med det mindste tal. Ja. Og så dividerer jeg med 2 her på begge sider af lighedstegnet. Og så det næste jeg gør, det reducerer jeg så brøkerne så meget som muligt. Og det er klart, at 2 over 2, det giver jo 1, så det behøver jeg ikke engang at skrive, og 4 over 2, det giver 2. Godt. Så vil jeg gerne have rykket alt, hvad der har med x, det vil jeg gerne have over på venstre side. Det vil sige, at jeg vil gerne dividere med 1,1 opløftet i x på begge sider. Det gør jeg så. Jeg scroller lige lidt ned her. Sådan. Så er vi nået hertil. Godt. Så vil jeg så bruge en potensregnregel, der siger, at hvis jeg har den samme eksponent i nævner og tæller, så kan jeg sætte den uden for brøken. Og her der ser vi, at vi har den samme eksponent, nemlig x, så det kan jeg sætte uden for brøken. Godt. Nu har jeg sådan en eksponent her, vi isolerer, og så er det, at jeg skal bruge logaritme. Og inden jeg kan komme i gang, fordi vi har sådan en snedig logaritmeregnregel, men inden jeg kan anvende den, så skal jeg jo lige tage logaritmen på begge sider. Så det starter jeg lige med at gøre. Det er klart, at hvis den her brøk her opløftet i x er lige 2, så må det også gælde logaritmen til den her brøk opløftet i x er lige med logaritmen til 2. Så bruger jeg den her logaritmeregnregel her. Logaritmen til a i x, det er simpelthen x gange logaritmen til a. Man kan sige, at det her x her, det kan faktisk hoppe ned foran og gange på. Så lige præcis det her x her, det hopper ned her foran og gange på. Nu begynder vi at nærme os. Så kan vi se, så for at få x til at stå alene, så skal jeg dividere med hele det her. Det gør jeg så på begge sider. Og det står der faktisk ikke. Det var faktisk en fejl. Så gør vi sådan der, log, sådan. Og så kan vi se, så har vi det her x divideret med det der. Og så udregner jeg simpelthen værdien for x. Det kan man så gøre på en omregner for eksempel. Og så får jeg den her 7,96 osv. Det var så x-værdien i skæringspunktet. Jeg scroller lige op. Det vil sige, at nu har jeg fundet den her værdi her 7,9. Det ser meget sandsynligt ud. Nu skal jeg så finde y-værdien. Og der gør jeg simpelthen bare det, at jeg har jo mine 2 regneforskrifter, som vi lige også har skrevet op hernede. Det var den ene, og det var den anden. Og så sætter jeg min x-værdi ind på x's plads i en af de her to. Jeg må sætte over mig for en, der jeg vil få det samme resultat. Det må jeg fuldstændig sætte om. Nu har jeg så valgt den sidste. Og så skal jeg se, så i stedet for x, så har jeg skrevet sat mit tal ind. Jeg har fundet heroppe 7,9. Det er sat ind her, så får jeg 8,5. Så forkorter jeg, så jeg har 3 betydelige cifre. Og det er så skæringspunktet. 8,5 skal vi lige gå op og se. 8,55 skal vi lige gå op og se, ser det sandsynligt ud. 8, det ser rigtig fint ud. Så vi har nu simpelthen beregnet skæringspunktet algebraisk, som man siger. Altså det vil sige, at man regner ud ved symbol. Men det kunne man også gøre generelt. Nu kunne vi så sige her, at her der har jeg så den ene eksponentielle udvikling, den hedder y er lige b gange a i x, og den anden hedder y er lige c gange d i x. Altså, det er begyndelsesværdien, det er b og c, og fremskrivningsfaktorerne er a og d. Det er jo så forskellige bogstaver, fordi de er jo forskellige. Og så bruger jeg præcis den samme metode som før. Jeg siger, at i skæringspunktet, der må y-værdierne være ens. Så erstatter jeg y-værdierne. Heroppe der kan vi sige, det er venstre siden af den her lille linje. Jeg erstatter til med højre siden, så får jeg det her nede, og tilsvarende højre siden i den her linje her, det er så det her, det sætter ind her. Yes. Så er det fuldstændig samme metode før. Nu dividerer jeg med b på begge sider. Ja. Og så reducerer jeg b over b, det giver 1. Det kan jeg ikke skrive, så har jeg det her. Så vil jeg gerne have min x samlet, derfor dividerer jeg med d i x på begge sider. Så kan man spørge, hvorfor er det der lille x sort? Det er der absolut ingen grund til. Så det tror jeg lige, vi prøver at gøre rødt. Sådan der. Yes. Og så dividerer det med begge sider her. Godt. Og så bruger jeg igen den samme potensregnregel, jeg lige snakkede om før. Og sætter x'et uden for en parentes i forhold til brøken her. Og så har jeg jo mit x, jeg vil isolere, og så er det netop, at jeg skal bruge logaritmen. Så tager jeg logaritmen på begge sider her. Og så bruger jeg så den her logaritmeregnregel her, og det her x, det kommer ned her. Og så dividerer jeg med logaritmen til a over b på begge sider, og så får jeg det her. Og så nu har jeg simpelthen en generel form til at bestemme x-værdien for et skæringspunkt, hvis de to eksponentielle udviklinger sker hinanden.
fordi det er jo ikke sikkert, som jeg gennemgik før. Så det var sådan set det.